Når du i Excel skal lave en figur, hvor du har flere boxplots i den samme figur, så kunne det være ud fra et datasæt, som for eksempel ser sådan her ud. Der har vi en gruppe af drenge og piger, hver især en række forskellige højder. Og figuren den kan vi lave ved at trykke os ind i indsæt-fanen heroppe. Så har Excel en række diagramtyper, man kan vælge mellem her, og der vælger jeg først det, som er, Excel kalder det kasse med hale. Det er også bare et boxplot. Trykker på her, gør den lidt større. Først så er den helt tom, men det er fordi vi ikke har valgt vores data endnu, og det gør vi ved heroppe i fanen diagramværktøjer og design. Der vælger vi vælg data. Og så kommer det her vindue op, hvor vi hernede i venstre lille vindue skal vælge at tilføje vores to dataserier. Først kan vi tilføje højden for drengene. Jeg skriver bare drenge. Og så vælger vi alle de serieværdier, som hører sig til den gruppe. Og det er selvfølgelig højderne herunder drengene. Jeg trykker bare på den første og hiver ned. Slipper. Så vi har allerede set, at det første boxplot er kommet ind i figuren her. Så trykker vi OK. Så tilføjer vi den næste dataserie. Den kan vi så kalde for piger. Trykker hernede, og så på præcis samme måde som før, så vælger vi alle talværdierne. Slipper og trykker OK. Og OK igen. Så kan vi så se, at vi har vores to boxplots i den samme figur her. Allerede nu kan vi godt se, at det er ret svært at aflæse, hvad der foregår på de her boxplots, og det er simpelthen fordi, at y-aksen er alt for stor i det her tilfælde. Den behøver slet ikke starte helt ved 0 og gå helt op til 250. Så jeg starter lige med at trykke på y-aksen her, højreklikker, og vælger formater akse. Så kommer der et vindue op herude i højre side, hvor vi kan justere grænseværdierne for y-aksen. Og den kunne for eksempel starte ved 150 i stedet for ved 0, og den kunne også godt allerede slutte ved 210 cm. Så det gør vi og lukker det her vindue igen, og så kan vi allerede se, at det har hjulpet gevaldigt på aflæsningen af boxplotsene. Men figuren er ikke færdig endnu. Vi skal først lige have tilføjet aksetitler. Herude på y-aksen, der dobbeltklikker vi, og så skriver vi højde i centimeter. Så ved vi, hvad det er, vi har med at gøre for en variabel. Aksetitlen hernede, den kunne hedde køn. Et-tallet, det kan vi fjerne. Og markere det bare, så trykker jeg på delete-knappen. Men vi har stadig ikke fået afklaret, hvilken af de to boxplots, der tilhører hvilket køn. Og det gør vi så ved at tilføje heroppe ved at trykke på plusset, en forklaring. Og den kommer så op umiddelbart ovenover diagrammet, der står der, at den blå, det er drenge, den orange, det er piger. Man kan flytte rundt på forklaringen igen heroppe ved plusset, ved lige at holde musen over her, trykke på pilen. Så kan vi for eksempel vælge, at den skulle stå nederst i stedet for. Diagramtitlen, den kan vi også bare fjerne. Vi kan godt se, bare ved at kigge på aksetitlerne og på forklaringen, hvad det er, der bliver vist på figuren. Der er mange ting, man kan gøre ved sådan en figur her. Det her det er en måde at fremstille det på.